Hej, jeg hedder Sissel, og jeg er tarotkongen. Jeg vil nu lægge tarotkort for hende, som er skorpion. Med det her kort, det vil være fra 2017, så det vil være lidt generelt. Hvis du vil have lidt mere specifik læsning, så vil jeg foreslå, at du går ind på min hjemmeside, som hedder Tarotkongen Sissel, hvor du vil finde min e-mailadresse, der vil kunne du få nogle lidt mere specifikke informationer. Og hvor man kan bestille en tid og få en dag-til-dag læsning, hvis man vil vide lidt mere specifikt, hvad der sker i ens liv. Det jeg vil gøre nu er at lægge kortene og simpelthen læse hendes år fra 2017 med udgangspunkt i hendes stjernetegn, Skorpionen. Det jeg vil gøre nu er at læse med udgangspunkt i kortene, og det er måske vigtigt at forstå, at det er en lidt mere generel læsning, og man kan gå ind på hjemmesiden, hvis man gerne vil bestemme lidt mere specifik læsning, men den her henvender sig til hende som skorpion. Og vi starter her med det første kort, som er lidt mere grundstemningen. Det er den prisme, vi skal læse de andre kort igennem, som vil gøre, at vi kan forstå, hvordan hendes år som skorpion kommer til at være. Og kortet, det hedder 9 prikkestolen. Og det er jo faktisk det skarpeste fjeld i Norge. Og man kan sige, at det er et kort, der handler om udfordringer og om afgrunden. Og om skarpe klipper. Og det handler om at stå over for nogle udfordringer i livet, men kigge dem direkte i øjnene. Og møde dem head on. Og ligesom være klar på at se det. Se de udfordringer, som er i livet, og turde se ud i horisonten. Men vi har nogle hjælpekort, som vi kan forstå prismen med her. Og hvis vi kigger nærmere, det er vigtigt, at vi har det her i mente, for det er prismen. Men hvis vi kigger, så har vi her Drying God, som handler om tørke, om at udtørre sjæleligt. Og det handler om en mental udtørring. Om at gå til brønden, når man har brug for råd i livet. Og hvis man ser det i forhold til prædikestolen, så ser vi den blå himmel, som jo også symboliserer vand og liv, men også død. Og jeg tror, Henny, at hvis vi kigger på 2017, at der er en fare for, at du kunne tørre ud. Men så går til det næste kort, som hedder J. Nærøfjord. Hvis vi kigger her, så ser vi igen den blå farve, der symboliserer vand. Og overfor tørken, så siger den, at der er håb, hvis vi holder sammen. Hvis vi søger de livgivende kræfter. Hvis vi søger hjem. Hvis vi søger mod fællesskabet og mod den livgivende kraft. Fjeldet er også rundt. Fjeldet er ikke bare den skarpe kant og afgrunden, men et sted, man kan bo. Så kigger på det sidste hjælpekort her. Det hedder 5. Bøjerbræn Glacier. Og her ser vi, at Henny skal passe på, fordi der er også fare. Her ser vi døden i isen. Det er ikke kun tørken, Henny skal være bange for, men også isen. Men vi ser en vej ud af,
vejen som et sted til sjælen og hjemmet. Og hvis vi passer på hinanden og søger ind, så skal 2017 være et år i hendes liv.